Hej alle sammen. Så glad. Nå, hvad fanden kan man finde på at lave nu? Nå, men jeg tænker kærlighed, det er så meget man kan lide. Jeg tænker, jeg har selv en sød kæreste. Og nogle gange er det sgu pisse hårdt, fordi hun bor i Aarhus. Men hun føler sig heldigvis herovre i København, fra mig. Håber jeg, altså det gør mig. Men ja, vi snakker om at stå sammen, og sådan noget. Jeg har kendt hende i et år og 3 måneder i morgen. Og ja, nogle gange der har man den der følelse med, at elsker hun mig virkelig, fordi jeg kan godt have det svært ved at tro på, at hun elsker mig. Jeg føler selv, at jeg elsker hende meget højere, og jeg viser det meget mere. Men jeg tror igen bare, at det er hendes person. Men jeg har det sådan meget, jeg vil gerne vise, at jeg elsker hende, at jeg skriver lange beskeder, og der er måske en pisse irriterende, altså jeg kan ikke lide, hun tager i byen, og hun kan ikke lide, at jeg tager i byen, men jeg tager bare i byen for at hygge mig, og få nogle øl og sådan noget, ikke? Hvor at hun er en pæn pige, og jeg kunne forestille mig, at mange der lader an på hende. Men igen, man må stå på sin kæreste. Men så er det jo sådan, at jeg tænker på, at jeg kunne prøve at hjælpe jer med nogle kærlighedsspørgsmål, hvis det var det. Og det vil jeg meget gerne prøve. Ikke for at komme her og spille klog, eller noget som helst overhovedet, ikke? Men for at hjælpe jer lidt, og jeg giver i hvert fald 3 gode råd. Især hvis du er en dreng, eller du er til piger, eller med en pige. Eller hvis du får med en pige. Det går godt det her. Jeg vil i hvert fald starte med at sige, at nogle gange skal man give hende lidt plads. Måske en plads til at være sig selv, fordi det er nogen til pris på i længden. Det er det, jeg som har haft rigtig svært ved. Hvor hvis hun ikke svarer i de der 5 minutter, så tænker jeg, hvad fuck laver hun? Altså, fordi jeg er en mega jaloux type, og det ved jeg godt selv, og der er intet der. Jeg ved også godt inderst inde, at hun elsker mig, men jeg føler bare, at det er mig, der siger hele tiden. Så. Og et andet råd. Du skal følge efter dit hjerte. Lige meget hvad folk siger, om du kan lide den ene eller den anden. Om du kan lide skolens værste fyr. Go for it. Altså hvis det er dit hjerte fortæller dig, at du skal gøre, synes du skal gøre det. Jeg ved godt, at de her videoer jeg sidder og laver, det giver der er mening. Det gør det ikke. Jeg kan også synge en sang. Så vil jeg sgu ikke se mere. Men jeg har masser af tid til at lave det, fordi jeg går ikke og laver det helt vildt her. Så det kan gå til nogle videoer til jer derude. Men altså jeg synes like den. Og skriv en kommentar. Skriv en lille bitte kommentar til mig om ja, I kan spørge om mit liv, I kan spørge om mit kærlighedsliv, og det skal ikke være nogen perverse ting, det gider jeg ikke være på. Det er ikke. Men ellers, go for it. Spørg en masse ting, og skriv for eksempel noget jeg kunne sige eller snakke om i næste video. Så vil jeg blive glad. Og så er det også meget nemmere at lave en længere video, hvis jeg har en masse spørgsmål at svare på. Så det er ikke her.